Hej så alle sammen, og velkommen. I dag vil jeg spille med 2 af mine venner. Og det er en, der hedder Albert. Ham der Albert, og så er det også Knomis 1, 2, 3, som der skulle have været med i min sidste episode. Guards, man. Vent, jeg skal lige have noget væk. Det er skide nederen. Yeah. Hvornår starter det? Når du skriver escape vote. Vent, jeg skriver det ikke lige nu. Hey Albert, du. Så. Skriver du også escape vote? Skriv så SG mellemrum vote. Har du skrevet det? Skriv så SG vote. Det var godt, du skrev det der. Sådan, SG vote. Nej, skriv det her. Okay, det starter om 20 sekunder. Okay. Okay, folkens, det starter om 15 sekunder. Jeg skyper lige med 2 og en eller anden, som jeg overhovedet ikke... Hvem er du skyper med? Nogen jeg kender? Max og ham der, jeg overhovedet ikke kender. Hej Max og ham der vi jo ikke kender. Ja, jeg kender ham seriøst ikke. Jeg er altid den første, der kommer ned. Jeg ved ikke hvorfor. Ja, det er faktisk rigtigt. Så start. Lol, det må egentlig være nederen for ham der lige noget at join. Changes play, der er svær. Gode ting. Har du mig, der tog fuck, jeg har overhovedet ikke nogen gode ting. En af jer, der vil have et jernsvær, et træsvær. Ja, mig. Okay, jeg har ikke noget. Jeg har overhovedet ikke noget. Jeg skal lige hurtigt noget. Så må du få min rustning, hvis du har noget. Okay, ja, det vil jeg gerne. Okay, vent, jeg skal lige have mit rustning på. Ja, okay, så kan du ikke få den. Jeg har ikke noget svær. Okay, vent, hvad må jeg få? Hvad må jeg få for Albert din leather chestplate. Ja. Albert. Her. Nej, undskyld, det var min chain. Det er den her, du skulle have. Og er der en, der mangler bukser? Her, jeg vil have dit træsvær. Simon, du får, og så får du også mit træsvær. Kom, vi går den her vej. Jeg kender den her bane ud af en. Prøv lige at vente på mig. Gider ikke have det der lorte melon. Skal jeg have melon? God, vent, der er lige en, der kommer online. Jeg er lige glad, man. Okay, så. Prøv lige at vente. Okay, vent. Ikke nak mig eller noget. Vent. Det er godt. Følger I efter mig? Vent. Nej, ikke nu. Prøv lige at vente. Jeg prøver lige at vente. Man kan ikke smøre melon. Nej, det ved jeg ikke. Vent. Jeg skal lige gøre min skærm stå igen. Ja, jeg går bare lige videre. Der var en kiste der. Fuck, så var den taget. Der er en, der har gået den her vej. Okay, jeg er ligeglad. Ja. Vi går bare op og nakker alle. God. Okay, hvorfor lagger jeg så meget? Okay, her. Der er en udvej her. Vent, jeg lagger. Fuck, jeg lagger. Hallo, der er en udvej her, hvor jeg står. Ja, der er en udvej. Det er lidt svært at filme, når jeg spiller, fordi jeg Hey, you! Motherfucker. Okay, God, jeg lægger. God, you! Undskyld. Det var altså mig, der er den overpowered her. Ja, men stadigvæk, vi er alle sammen gode til at kæmpe. Vi er stadig alle sammen gode til at kæmpe, undtagen Albert, han har ikke noget svort. Nej, jeg har ikke noget svær. Under den her bro, et eller andet sted, så er der en kiste. Der! Det er min! Der var hvad? Jeg kan godt bruge et svær. Hvem? Ja, det kan du godt. Ja, hvis jeg finder en kiste, så er det Albert. Men der er ikke et svær i. Ja, hvis der ikke er et svær i, så er det ikke hans. Jeg fandt en kiste. Der er et svær. Fedt. Hvad for en kiste heroppe? Sådan. Hvad for en svær? Det var bare et træsvær. Okay, godt. Ja, hvis vi får hvem har nogle... Du mangler bukser, ikke? Jo. Værsgo. Tak. Vi skal ikke 2 klub. Ja, hallo, der lå en hjelm for helvede. Jeg vil have hjelmen. Okay, du får den. Han har alligevel også Iron sko. Ja. Nej, du mener Iron leggings. Hey, det er min. Det var min, Albert. Nå, men ja, vi skal... Okay, her. Efter mig. Nej, jeg gider ikke følge efter dig, din lille pik. Du slog mig ihjel, mand. Du er da levende nu. Ja, det ved jeg. Du er levende nu. Og ved du hvad jeg skal se i morgen, Simon?
Det var herovre, du dræbte Mathilde. Nå ja, det kan jeg godt huske. Ja, altså jeg lavede en anden video, den blev ikke særlig god, så den har jeg ikke lagt ud. Men så var jeg sammen med en pige, ikke? Vi skabte med en, og så sagde Simon, eller Knomis 1, 2, 3, nu må vi nakke hinanden. Og så gik jeg bare amok på hende der Mathilde. Jeg nakkede bare med det samme. Ja, så var der 3 par lædersko i den der kiste. Nå. Her er lædersko. Så der var 2 af dem. Ja, jeg er gået... Hey, Albert. Albert, kommer ikke lige op på den der klippe igen? Nå, men der er en kiste her, og jeg skal have den. Det var lige herovre, du narko hende. Ja, det var herovre. 2 golden apples. Ej, seriøst. Jeg skal have begge 2. Nej. Okay, jeg skal have det ene. Jeg kan være på de lorte knapper! Hvad laver du? Lad være. Simon, lad være! Det var fordi, der var en kiste derinde. Jeg vil have det. Jeg vil have den, Simon. Ej, seriøst. Hallo, seriøst, der var ikke nogen kiste. Undskyld, jeg sagde, der var knapper. Seriøst, Simon. Hvorfor fuck gjorde du det? Man kan ikke komme ned igen. Jo, du kan. Fordi du står deroppe. Jeg kan ikke. Jo. Kan du ikke komme ud igen? Jo. Chest. Oh shit. Oh shit, der er helt sikkert en chest hernede. Det er min. Den er min, hvis der er noget, jeg kan bruge. Kom her. Seriøst, jeg er lige hoppet ned. Ja, jeg var også hoppet ned. Jeg sagde, du skulle hoppe ned. Jeg tjekker over på den anden side. Hvor er I egentlig henne? Vi er over ved sådan et stort skib derovre ved den der klippe. I sådan en dum grotte. Ja, jeg tror, jeg har fundet en kiste. Det var ikke en kiste. Det var det heller ikke. Fuck os. Lol, jeg kan kigge ned i jorden. Ja, det kan alle sgu da. Alle kan sgu da den måde, jeg kan... Alle kan sgu da kigge ned i jorden. Det lægger mig. Ej, Simon, det mener du, det er en trap. Nu tror jeg ikke, vi kan komme op igen. Når en svans som har skarp. Nå jo, det kan vi. Simon, kommer du? Jeg skulle lige se, om der var en kiste heroppe. Sådan, jeg går min vej. Nej, vi går lige op til Albert. Ja, jeg ved ikke, hvor Albert er. Det ved jeg heller ikke. Yay. Okay, jeg tror, vi stopper optagelsen her. Ej, okay. Det er bare fordi, jeg kan ikke filme mere end 10 minutter. 10 min. Så jeg kommer ud. Jeg har fundet en base. Sådan en basestems. Eller et tårn. Holy god, jeg kan se ned. Holy god, mand. Hvor er I? Jeg er over ved sådan et tårn. Jeg tror, jeg går... mit Minecraft. Ja, chest. Ja, en hemmelig vej. Jeg har fundet en hemmelig vej. mand. Jeg har fundet en hemmelig vej. Sejt. Jeg har fundet en hemmelig vej. Ej, seriøst. Ja, det kan godt se, der står Lift Arena. Sikkert en eller anden trap her. Der står, at du selv gik ud. Nå, men det gjorde jeg ikke. LOL! Jeg finder sådan et sted, ikke? Så er der en kiste, så er den selvfølgelig tom. Hvorfor er alle kisterne bare taget? Ja, det forstår jeg heller ikke. Altså. Okay, jeg er død. Så stopper min episode her. Mark han døde, du. Ja, okay, jeg er død. Option. Fordi jeg kom. Så ja, nu. Ja, jeg vandt der 3.